Det ved jeg faktisk ikke, hvad det skulle være. Nej. Jamen, det aner jeg. Jamen, jeg er helt sikker på, at der kommer nogle ja her omkring hjertet. Og så noget med at besvime, have det dårligt. Måske få lidt hovedpine. Ja, man får ondt og ondt ud i armen og ja, får det utilpast. Ja. Træthed, svimmelhed. Det må være noget med kredsløbet, prikken i, på grund af manglende blodomløb. Måske smerter i hjertet og uklarhed, svimmelhed. Ja, altså man kan besvime vel og miste bevidstheden. Det er vel en trykken inde i brystet, inde i midten af brystet, ikke? Og så kan det gå ud i højre arm, modsat hjertet. Ja. Det er vel de symptomer, man kan mærke, hvis man bliver dårlig. Ja, så kan det måske være sådan noget, ikke? Jeg kan ikke huske, hvad det er. Det er ikke det, man regner med, vel?